Ja, bare fire styks. Ja. Ja. Super. Skål! Det er sgu også dejligt, at vi vil se det. Så er der øl! Øl er sgu også ved at være tomme, så på tide med en ny omgang. Ej, jeg bliver sgu nødt til at gå. Hvad? Hvad? Ja. Var det ikke den tur til at give en omgang? Ej, det er jeg. Jeg kender det godt. Vi er alle en del af samfundet. Gå ind på skat.dk/unge og læs mere.